står her i jeres pris på Scenekunstskole Sommercamp, og det er et fantastisk sted at være med masser af aktiviteter, masser af børn og masser af spændende ting, som de har fået lov til at prøve kræfter med. Jeg tror, hvis nu jeg havde mødt de her mennesker et andet sted, så tror jeg ikke, jeg ville have lært dem så godt at kende som her. Altså, det er virkelig fedt, og sådan, jeg er helt ærgerlig over, at vi snart skal hjem, fordi jeg har lært dem så godt at kende. Jeg synes også, det er sjovt, at man bare får lov at lege lidt. Man får helt vildt meget undervisning på kun en uge, hvor man måske vil bruge en måned på at lære det samme. Og så lærer man det kun på en uge. Det er rigtig fedt. Og så skal vi danse kankang i dans. Man lærer folk meget bedre at kende, og det er også fedt nogle gange. Og, altså man er sammen med dem hele tiden, i stedet for at man bare sådan ser dem en gang om ugen. Man er sammen med dem altså 24/7, og det var rigtig dejligt, og man hygger sig bare hele tiden. Vi er så heldige, at vi har haft nogle yngre elever, faktisk helt ned til 6 år, som har været afsted. Og mange af dem for første gang, de har aldrig været væk fra deres forældre før. Og det har været rigtig spændende at finde ud af, at de kan faktisk godt klare sig selv. Jeg har danset, og jeg har sunget, og jeg har også lavet noget skolefest. Og ja, det har været rigtig sjovt. Vi har den mulighed for, når man har 24 timer, at dele det op i speciel undervisningstid i aldersgrupper, hvor de har 5 timers undervisning om dagen, og så har de fritid til at øve sig på nogle af tingene, eller til at lave det, de har lyst til. Det er sjovt, når man sådan i dansen, man selv skal finde på nogle trin, når man plejer, at lærerne bestemmer, hvad nogle trin man skal på, så man prøver noget nyt. Og så også når de deler ud i grupper, så får man nogle nye venner. Vi arbejder mod at vise noget for hinanden, som bliver rigtig flot og rigtig smukt, men det er ikke noget, hvor der er pres på. Det er noget, hvor man har tid til at fordybe sig i tekster og fordybe sig i sange og vide, at man er i et trygt miljø med andre ligesindede, som også skal op og vise noget foran de andre. Så det er et rigtig godt sted at udvikle sine talenter og udvikle sin fantasi og kreativitet. Jeg ønskede, det her var min normale skoledag, så det var sådan noget en luksuscamp, altså, fordi man får nogle nye venner, og man har det mega fedt, men samtidig så lærer man noget.